så kommer vi til den svære situation. Hvad gør man, hvis man får et nej? Jamen, det bliver man selvfølgelig træt af, og det synes jeg selvfølgelig er træls. Men det er vigtigt at bevare den professionelle distance til, at det her det er en forhandling. Så bed arbejdsgiver argumentere for, hvorfor de siger nej. Lad bare være med at acceptere det, og så siger det er der ikke noget at gøre ved, og så gå ud af døren. Så går du derfra, og så bliver du træt af, at du ikke har fået stillet nogle spørgsmål. Du bliver træt af, at du ikke har fået klarhed over, hvorfor var det nu, det var. Så få stillet de her spørgsmål. Få sagt, jamen jeg har bare brug for at vide, hvorfor er det, jeg ikke får det. Og jeg har brug for at vide, hvad skal jeg gøre, for at jeg kan få noget til næste år. Fordi nu har jeg, lad os sige, måske ikke fået haft lønudvikling og haft succes med forhandlingen i de sidste 3 gange, vi har mødtes. Så det synes jeg faktisk er ret utilfredsstillende. Så få i tale sat det, men gør det på en ordentlig måde, og gør det på en professionel måde. Og det her med at blive sur og træt af det, og vred og måske skal ud, det har bare en modsatte effekt. Så bevar roen i det, og anerkende og sige, at der er 2 til tango, kan man sige, og 2 til at forstå sammenhængen omkring det her. Arbejdsgiver kommer med noget mandat, og skal prøve at møde dig, og hvis de ikke rigtig har noget at byde på, jamen, så må man finde en vej til det. Og igen, jamen, så er det en interessebaseret forhandling. Så der kan være andre ting end penge, man kan forhandle om. Og det kan være jo en uges ekstra fri. Det kan være, at man måske kan få fri telefon, eller fri en dag en gang imellem, eller et eller andet. Hvad er dit bedste råd i forhold til, når man har fået sådan en nej? Jamen, det er at trække vejret. Tælle til 10, fordi selvfølgelig bliver man træt af det. Og så er det normalt også at blive sur og ked af det, fordi man får ikke den anerkendelse, som man havde forventet, og man har forberedt sig på. Men det bedste råd, det er at, hvis man lige har brug for det, at sige, at jeg har lige brug for lige at trække vejret, jeg skal lige tænke lidt over det, og så tage og få stillet de her spørgsmål. Fordi det her med at gå derfra og så græde og spilde mælk, det er det, der kommer til at sidde af og gøre lidt ondt i maven, og synes, at det hele er mere træls. Og så få sagt til sin leder, at det er man selvfølgelig ærgerlig over. Synes selv, at jeg har ydet en kæmpe stor indsats, jeg har haft succes med de her ting, så jeg er ærgerlig over, at jeg ikke bliver anerkendt for det. Så vær ærlig omkring det, men på en ordentlig og konstruktiv måde. Så man trykker alligevel sådan i hånd bagefter og siger tak for forhandlingen? Ja, man skal altid gå fra forhandlingen i god ro og orden, og det er det, man når længst med. Fordi går man derfra og er uvenner, jamen, så er det svært at få åbnet forhandlingen igen. Og så skal man lige følge hinanden an, og det kan også have konsekvenser for tilliden også generelt, hvis man har siddet og skændtes. Så man skal bevare roen og prøve at være professionel i det, selvom det er træls.